Velkommen til Kunst på Øen på Øens TV. Der er lidt trafiklarm, det er fordi, der er sket noget nyt her midt i hjertet af Aakirke By. Der er nemlig åbnet et galleri, som hedder Art Collection Bornholm. Og der er både alt muligt forskellig billedkunst, men der er også kunsthåndværk, fotokunst og skulpturer, smykker. Og hvis man selv har lyst til at dekorere fortovet, så er der også nogle kridt her. Men vi har sat nogen fra styregruppen i stævne. Det er nemlig et kollektiv, som driver det her galleri. Og dem vil vi gå ind og snakke med nu. Hej Rebecca. Hej Mette. Dag. Tillykke med jeres nye sted her. Tak skal du have. Og jeg har flot. Ja. Og så er meget plads, I har. Ja, det holder vi også meget af. Hvornår var det åbnede? Det var den 20. sidste måned. Okay, og vi er i juli nu. Ja. Vi er faktisk midt i en hedebølge, vi så hvis vi ser sådan lidt smeltet ud, så det er derfor. Mm. Så I åbnede her i juni måned? Ja. Med en masse mennesker? Ja. Og vi er jo midt i hjertet af Aakirke By, kan man sige. Det er det. Og, hvordan kan det være, at nu I synes, at nu skulle Aakirke By have et kunststed? Altså først og fremmest så var det jo lokalerne, der er helt fantastiske, og det var ligesom her, de lå. Og Aakirke By, det er jo måske også nogle gange et overset sted på øen, så det var jo nok mest derfor, at vi godt ville være her. Og når vi siger vi, altså hvor mange er det, I er med i den her gruppe, der kører det her galleri? Og vi skal jo måske også lige sige det fine navn. Det er Art Collection Bornholm. Art Collection Bornholm. Mm. Og fordi collection, det kan jo så både være det ene og det andet. Ja. Men hvor mange er I med i gruppen? Altså vi kører det sådan som et koncept, hvor vi er en styregruppe. Og så har vi nogle medlemmer, og så har vi nogle gæster. Så vi er sådan cirka, altså alt i alt, der er vi nu nok en 21 bornholmske kunstnere. Og så har vi også et par stykker overfra. Og du er med i styregruppen? Ja. Hvordan kom I i gang med det her? Jamen altså, det var ideen om, at vi skulle have et kunstnerfællesskab, og vi skulle prøve at vise nogle af de bornholmske kunstneres kunst frem, uden at det skulle koste en bondegård. Så det her fællesskab gør jo, at vi er mange om at holde huslejen lidt nede. Og så får vi vist det kunst, som normalt ikke bliver vist frem. Hvad er det for et sted, vi står i her med vinduer ud til her? Hvad har været før? Altså, det jeg kan huske, eller jeg har fået fortalt, der har været en købmandsgård her på et tidspunkt. Det er jo mange år siden, og så har der været en Panasonic-butik, en radiobutik. Og så har der været lidt andet kunsthandel, noget udstilling. Ja. Nå ja, der har været kunst på gulvet, som har poppet op en gang imellem. Ja. De folk, som så er sammen her, hvordan har I fundet hinanden? Altså, vi har fundet hinanden gennem, man har snakket med hinanden, at nu sker der noget her, og kan vi gå sammen og finde ud af noget, og det har vi så gjort. Og det er der så blevet det her ud af. Og det er vi rigtig godt tilfredse med. Kendte de hinanden i forvejen? Nej, ikke alle sammen. Okay. Så nogen kendte nogen, der kendte nogen. Ja. Er der nogen krav for dem, der er med, om at man skal have en kunstuddannelse eller have udstillet? Eller, hvordan har I valgt hinanden? Der er ikke det som sådan noget krav andet, end at man skal være glad for at lave kunst. Og så kigger vi på den her kunst, og så bliver vi enige om i styregruppen, om det er noget, vi vil have ind i galleriet. Og det er sådan, vi gør det. Okay. Og ofte kommer der jo kunstnere ind og viser os deres ting. Og på den måde får vi så også skiftet lidt ud i det en gang imellem. Hvad med Bornholm? Altså skal man bo på Bornholm for at være med her? Nej, ikke nødvendigvis. Okay. Nej. Og heller ikke som udstiller i vores galleri, det lukkede rum. Ja. Der kan man sådan set komme hvor som helst fra i hele verden. Det lukkede rum, det lyder sådan lidt. Ja, men det hører vi jo lidt mere om senere. Ja. Det er Gert, der har fundet på, at det skulle hedde det lukkede rum. Ja. Og hvem er Gert? Det er Gert, det er vores daglige butiks, ja,
Han står i butikken her til daglig, og vi andre, vi afløser ham selvfølgelig så meget, som vi kan. Okay. Ja, tak. Ja. Men vi kommer til at snakke med Gert senere. Ja. Gert er jo en af dem, der ikke selv maler, ikke? Altså, ja. Ellers er I, eller laver anden form for kunst. Det er jo ikke kun, det skal vi jo lige understrege, det er jo ikke kun maleri. Der er jo keramik og skulpturer, og vi står her også med noget fint træ, som vi skal snakke om. Men er der flere med, som sådan er med for, på grund af en interesse for kunst? Nej. Det er kun Gert? Det er Gert, som har en baggrund som journalist og kunstanmelder. Okay. Så ham kan vi også læne os lidt op af, når vi spekulerer lidt over, hvad vi skal have ind her. Okay. Og sådan noget, ikke? Ja. Plus han også er købmand, så han er jo også god til at sælge vores ting. Hvad med dig selv, Rebecca? Hvad laver du for noget? Det skal vi også kigge på her. Men altså, har du hele tiden været sådan skabende kunstner? Altså, jeg er vokset op med kunst omkring mig. Både på min mor og min fars side er der masser af kunstnere inden for alle mulige kunstarter. Så jeg har aldrig valgt noget. Så jeg laver bare det, jeg får lyst til, når jeg får lyst til det. Okay. Altså, det er både maleri og skulpturer? Det er keramik, tegner, skulpturer, foto, hvad som helst. Okay. Vi står her. Ja. Vi et bord her. Et flot dækket bord. Flot dækket, ja. Ja. Og er det også en del af... Det er en af vores udstillere. Det er Kofod Design. Ja, der ligger den der sådan fint ja, her. Det gør der nemlig. Op her. Og det lyder jo bornholmsk. Ja, det er op på Øster Lars savværk. Ja, det er der, når man kører forbi, at man kan se nogle store bjørne stå ved savværket. Ja. Og er han med som en del af det her også? Altså han er udstiller. Ja. Ja. Og vi er forhandlere af hans dejlige E60 service her. Ja. Og det er simpelthen tallerkener, der er lavet af E3, skåret ud på en bestemt måde, en speciel måde, og der er ikke brugt lim eller noget. Det er faktisk et bæredygtigt projekt, eller hvad hedder det, koncept det her. Ja. Og det kan gå i opvaskemaskinen. Okay. Ja, det plejer træ jo ellers ikke at kunne. Og det er jo blevet gennemprøvet over 1000 gange. Ja. Ja, nupper den lige her. Og så er der sådan en, ja, man vil have skål den på. Den er også er bæredygtig. En gummiring på, og så, hvad så med skålen? Det er i samarbejde med Baltic Sea Glass, der ligger ude i Gudhjem. Ja. Så det er jo et fuldstændig lokalt produkt. Ja. Og meget, meget. Ja. Og håndlavet hele vejen igennem. Ja. Og vores egen prins Henrik, han faldt jo også for det her produkt og købte hele serien til et af sine slotte, eller hans slot. Ja. Og det er altså os, der forhandler det. Og så det gjorde han desværre ikke. En fin. Ja. Så det har den her skrå. Ja. Og der er jo også fade til. Ja. Serveringsfade. Jeg kan lige mellemtiden, fordi det kan man ikke lige se på afstand, men selve tallerkenen her, den har faktisk også en meget diskret bue her. Så man kan lægge forskellige ting på. Især unge mennesker er helt vilde med at begynde at samle på det her sæt her. Det kan jeg godt forstå, selvom jeg ikke det er så ung. Det er råt og elegant på én gang, ikke? Ja. Og utroligt dekorativt. Og det kan jo ikke blive meget mere naturligt, vel? Det er dansk egetræ. Ja. Det er dansk? Ja. Så det er nok de ege, som... Som faldt under stormen, ja. Ja, som kom Christian IV ikke nåede at få op af jorden til sin skib. Så... Ja, men nu udlægger vi lige jeres fine, ja. Så, men I har indrettet jer selvfølgelig med, sådan så I kan udstille her, men så har I også lige skulle have lidt gamle borde og stole og sådan noget. Er det noget genbrug fra? Det var, hvad vi hver især havde. Okay. Så I har bidraget med ting herfra? Vi har tømt vores gemmer, okay. Og så har vores dygtige dekoratør Ole Langstrup, som jo også er maler her i butikken. Det er jo ham, der står. Han har jo indrettet det hele. Okay, ja. Men så
glæder vi os til at møde ham bagefter, ja. Men skulle vi ikke lige prøve at kigge på det, du laver, Rebecca? Jo, det kan det vi godt. Herovre. Jeg så. Har ikke så meget mere, men det er der lidt repræsenteret, ja, noget af det, jeg går og laver. Her. Ja. Her lige inden for døren, der er nogle af dine ting, Rebecca, og det er jo meget forskellige ting, at du har med. Det er jo ikke dine ting alt sammen, vel? Nej. Her, der er også nogle sjove genbrugskunstting af en af jeres tyske medlemmer. Det er så ikke genbrug, det er træ, som han finder ude i naturen. Ja, men... Mm. Og så forarbejder han af naturen, eksisterende materiale. Ja. Ja. Det er Volker Koch, som bor han i Tyskland? Han bor et halvt år i Berlin og et halvt år på Bornholm, og det har han gjort siden 1974 sammen med sin kone. Ja. Og han har udstillet også i Berlin. Ja. Men nu skal vi kigge på dine ting, når vi snakker om at finde ting i naturen. Ja. Jeg tør næsten ikke, men jeg tager alligevel en op her. Det er en af dine? Ja, det er simpelthen for at ære mit yndlingssted her på Bornholm, som er området ved Sose, som jeg holder rigtig meget af. Og der går jeg og kigger på sten og fotograferer og samler og så videre. Så det her, det er simpelthen Sosesten. Ja. Den anden er faktisk endnu mere typisk Sose. Men det er godt nok nogle sjove prikker i her. Mm. Og de her sådan sten, der er ikke så mange tilbage, som der har været. Før i tiden, der kunne man virkelig, altså der var de overalt, og der, nu når jeg går og leder efter dem, så skal jeg altså virkelig kigge godt efter. Jeg tror, at folk er begyndt at tage dem. Så er det her også, fordi så kan vi lige vise her. Ja. Og så er der jo et foto her, det er også fra Sose. Jeg sætter lige dem her først, Rebecca. Smuk solnedgang derude fra. Og det har jeg så redigeret, det fyldt meget mere. Og det er faktisk min datter, Mille May, der har taget det, og jeg har så fået lov til at redigere det. Ja. Skal vi løfte den lidt op også her? Så, og det med fotografering? Ja. Hvor, er det noget, du har haft gang i længe? Ja, jeg startede faktisk med at fotografere, da jeg var omkring 9-10 år gammel, da jeg fik mit første Canon af min onkel, som er fotograf. Og fremkaldt billeder selv og så videre, ikke? Ja. Så det var en af mine interesser, i hvert fald i nogle år. Ja. Det der er også dit, ved jeg? Ja, det er faktisk, det kan man sige, det er noget af mit genbrug. Okay. Fordi det er genbrugsmaterialer, meget af det, ikke? Ja. Og så har jeg så lige tilføjet noget, jeg har modelleret. Den figuren hernede, ja. Hvad modellerer du det i? Det er bare ler. Det er ler, ja. Og så, men det må være det porcelænsler, ikke? Ja, og så er det så brændt. Ja. Og så har jeg så Bornholmsk granit, som jeg rigtig godt kan lide at lave mosaikker af. Ja. Og jeg kan også godt lide at lave møbler af dem, af granit og keramik og sådan noget der, ikke? Ja, fordi faktisk så er det her bord, som står her ved indgangen, det er faktisk også et af dine værker. Ja, det var bare noget, jeg lavede sådan en sen aften, fordi vi manglede noget at stille tingene på, så gik jeg i gang med det. Ja. Og så var der, og det var bare dagen før, vi skulle åbne, så der var bare det der sorte overalt på gulvet derude. Ja. Og jeg blev færdig klokken 3 om natten med at gøre rent, og næste dag skulle vi holde receptionen, så... Hvad er det for noget, du siger sorte? Altså, er det, når du laver dine mosaikker? Ja, det er det her fugemasse her. Okay, ikke? Så du tager et bord, og så kommer du fugemasse på, og så din mosaik? Oveni. Ja, i princippet så er det jeg gør. Ja. Men vi skal se på, den kan vi ikke lige tage ned, fordi den... Nej. men den skal vi altså se på. Mm. Dit værk heroppe, som er et stort værk her på granitfod. Ja. Hvad er det, Rebecca? Altså hun hedder Evolution. Ja. Og ja, hun er lavet af 100% genbrug, lige med undtagelse af stenen, som man kan vel egentlig ikke kalde sten for genbrug. Og hun symboliserer det, vi er ved at gøre ved vores klode, og hvad der kan ske, hvis vi ikke når at få vendt skuden i tide. Og det er så her, timeglasset kommer ind i billedet. Og det her, det er så jorden. Hvis det går helt galt. Ja. Det er vores solsystem. Ja.
Og her er jorden helt sort og udbrændt. Ja, ja. Men der er jo håb endnu, ikke? Jo. Fordi maskinerne redder os. Okay. Hun er faktisk en blanding mellem nogle menneskelige gener og en maskine, ikke? En robot. Så hun har maskindelene her, og så, ja, og så menneskehovedet og, ja, og hænder. Ja. Så det er sådan lidt, du ved, fri fantasi, ja, ja, ikke? Og man sidder og reflekterer lidt over livet og vores tilværelse her på jorden. Så dukker der sådan nogle ting op af, ja, af genbrugsmaterialer. Ja. Ja. Jeg synes, det går lidt for hurtigt. Det går lidt for, det går lidt for hurtigt, ja. Men jeg er positiv. Ja, det er godt. Ja. Så det var så, hvad jeg har sådan hernede, ja. Hvad arbejder du selv med i øjeblikket nu, så hvis du har tid? Ja, altså jeg bruger jo rigtig meget tid på at snakke med kunstnerne og udvælge dem, der skal ind i butikken og finde ud af, hvad vi skal udstille næste gang. Ja, vi har jo det lukkede rum, som jeg før omtalte, ja, hvor vi holder en ny udstilling hver måned. Okay. Hvor, og der er Manuela Barbosa i øjeblikket? Det er og, der, Manuela Barbosa, ja, udstiller, ja, lige nu, ja. Og der kommer også en anden lokal kunstner her i næste måned, der hedder Molla Kofod, som har en historie at fortælle. Okay. Spændende. Men så får du ikke så meget tid til at lave skulpturer eller billeder? Nej, for mig der er sådan noget, det tilhører vinteren. Okay. Ja. Ja. Jeg ved, at I egentlig har også nogle store planer sammen, og hvad det her kunne gøre på længere sigt. Noget undervisning måske og sådan noget? Ja, vi kunne godt tænke os at lave nogle hold, altså lave en kunstskole. Og vi kører faktisk også sådan noget med, at man kan komme ind fra gaden og male sit eget maleri. Okay. Men her til vinter, hvis om alt går vel, så vil vi gerne lave en kunstskole, hvor man kan komme ind og få lidt undervisning af nogle af vores rigtig dygtige kunstnere. I maleteknikker, ja, og akvarel. Ja, fordi I har jo flere forskellige kompetencer her i den her gruppe, som er helt sikkert, som er med til, ja, at lave det her. Mm. Jamen, det vil vi da holde øje med. Det lyder, ja, spændende. Mm. Så nu vil vi snakke med nogle af de andre, der, ja, er med. Men tak, Rebecca, fordi, ja, du tog dig tid til at fortælle om det og vise frem her. Ja, godt. Hej, Ole. Hej. Der står du. Der står jeg, ja. Med dine flotte farverige billeder her. Men, ja, du har også noget af det, du er kendt for her, dine sort-hvide tegninger. Det er mine sort-hvide tegninger, ja. Ole, hvad har fået dig til at gå ind i det her projekt og lægge så mange kræfter i det, som jeg ved, du har gjort? Jamen, det er jo selvfølgelig fordi, at maling og tegning, det har været min store interesse gennem hele livet. Ja. Og så kom chancen for at komme med her, og det synes jeg, at det lød meget interessant. Og derfor så fik jeg samlet nogle af mine malerier og kom med hernede, ja. Altså man kunne tænke, at Bornholm har jo egentlig masser af gallerier. Altså det kan man se under kunstrunden også, ikke? Der er jo side op og side ned med gallerier. Hvorfor lave en ny sammenslutning, et nyt galleri her i Aakirke By? Jamen, når man er ene kunstner og ikke har de bygninger, der skal til at lave sit eget galleri, jamen, så var det her en god mulighed for at få vist kunsten. Der, hvor jeg har vist den tidligere, jamen, det er jo kun på nettet. Og her var chancen for, at folk kan komme ind og se den og røre ved den og komme tæt på, ja. Og hvad er din egen baggrund, Ole, for at male og tegne? Jamen, jeg er jo oprindeligt uddannet dekoratør, og jeg har arbejdet med dekoration og grafik i hele mit liv. Okay. Jeg har været 37 år hos Fridolf i Rønne, og har stået for deres markedsføring. Og det startede jo med at tegne små tegninger og illustrationer af det, der skulle sælges og sætte i annoncer. Og maleriet, det har været min hobby, lige fra jeg var helt ung. Så jeg har malet altid, men ikke ret mange malerier hvert år. Mm. Men så er det måske derfor, det er, at altså, du holder dig til den naturalistiske genre, så vi kan genkende, hvad det er, du laver. Og det går også ud fra, at hvis du har arbejdet med hos Fridolf, så er det værktøj og byggematerialer og så videre, du skulle tegne. Lige præcis, ja.
Så det er også min stærke side at lave noget, der er naturelt. Ja. Altså, jeg har også prøvet det abstrakte, men det synes jeg ikke, jeg får så meget hen med. Det var ikke lige dig. Nej. Jeg skal også lige høre, fordi I har jo indrettet det her ret store rum. Har du en idé om, hvor mange kvadratmeter I har her? Sådan cirka? Der er omkring 250 kvadratmeter, ja. Jeg tror. Ja. Ja, for udover det store udstillingslokale, så er der det, som Rebecca kaldte det mørke rum, hvor I har skiftende udstillinger. Det lukkede rum, ja. Det lukkede rum. Ja. Og så har I også plads bag til, hvad der kan ske nogle ting. Der er nogle baglokaler, ja. Som vi drømmer om at få inddraget. Ja. Ja. Men hvordan gik I så til det, altså, da I skulle indrette det her? Altså, I skulle have nogle steder, altså, det var ikke nok bare at hænge op på væggene. Hvordan gik I til at få lavet nogle af de her andre ting, hvor I udstiller? Ja, først så skulle vi jo finde ud af, hvor mange vi skulle være herinde. Ja. Og om det var billedkunstnere, om det var keramikere, eller glaskunstnere, eller hvad det var. Og når vi ligesom havde overblik over det, jamen, så skulle vi have fremstillet nogle podier og nogle vægge, hvor det kunne være på. Og det er jo overvejende billedkunstnere, der er inde i dag. Og hvad med de podier så her? Er det dig, der har designet dem? Det er mig, der har lavet dem, ja. Så du har ikke bare designet dem, du har simpelthen også hamret dem? Jeg har også hamret dem sammen, og malet dem, ja. Ja, fordi der skal jo også noget praktisk til. Ja. Og så skal det jo så også sættes op, så alt det her, så det på en eller anden måde kan være her, uden at det råber til hinanden. Og der er både der er noget keramik, og der er træting, som vi kiggede på. Der er en masse forskellige, meget forskellig kunst på væggen, ikke? Billedkunst. Hvordan er det, det er også dig, der står for at indrette det her. Hvordan er du gået til den opgave? Jamen, vi har jo ligesom delt det op, kunstner for kunstner, så de har hver deres lille område. Men igen har jeg fået frihed til, i hvert fald i vinduerne, at blande tingene, så vi kan lave noget farvemats og finde nogle ting, der klæder hinanden, og gøre det mere salgbart og lækkert på den måde. Og Rebecca fortalte, at I også hver især sådan ligesom har været på loftet i kældrene, og så kommet med nogle møbler, og de har jo heller ikke lige passet sammen alle sammen. Nej, altså lidt møbler og lidt stafelier og så videre har vi fundet frem alle sammen, og så har vi fået det, som det er i dag. Ja. Men lad os prøve at kigge på dine billeder. Hvilke materialer arbejder du i, Ole? Jamen, i mange år arbejdede jeg jo olie på lærredet, men her de sidste 5 år, der har jeg gået over på akrylen, fordi jeg synes, at akryl det er lækkert at arbejde med, og det er noget, der tørrer hurtigt, og man kan hurtigt komme videre. Ja. Hvorimod at olien den skal have en meget længere tørretid. Så jeg synes, det er dejligt at arbejde med akryl, og jo mere farve du får på, jo mere dybder får du i farverne også. Så det er sjovt at arbejde hen ad vejen med akrylen. Ja, fordi der er nogen, der så snakker om, hvis de arbejder i olie, at de nogle gange synes, at akryl kan blive lidt mere sådan flat i det, jamen, end olien. Det er også helt rigtigt. Altså, den har ikke den samme glans som olien. Nej. Nej. Og hvad med motiverne? Altså, du går jo også sådan, kan man sige, lidt ud af de sædvanlige formater, har lavet nogle meget højformat billeder her, ikke? Jo. Hvordan vælger du ud, hvad du vil lave? Jamen, når jeg møder sådan nogle spændende naturskulpturer, kan man sige, som de to billeder illustrerer, jamen, og får lyst til at male dem, jamen, så skal det også være et billede, som passer til. Og det der, det er jo så det eneste, jeg har, som er uden for Bornholm, kan man sige, og det er jo fra Møns Klint, hvor jeg var på besøg og fandt sådan et træ, som var kommet helt op fra sommerspiret, da det faldt ned og groede videre nede på stranden. Og har stået som sådan en skulptur, og det synes jeg, det var meget sjovt at male. Og det andet, som vi har her, jamen det er jo nogle af de træer, som går til nede ved Duerødekysten, og som ligger og bliver til rene skulpturer. Men ellers er Galløkken mit favoritsted, hvor jeg går ned og tager mange billeder og går hjem og maler bagefter. Så du sidder ikke ude i naturen? Nej. Og maler? Sidder du ude og tegner? Nej. Nej, det er alt. Ja. Det er fra fotografier. Jeg tager fotografier, og så går jeg hjem og sidder på mit atelier og maler. Ja. Hvor holder du til her, Ole? Jamen, jeg bor i Rønne Syd i dag. Jeg har boet i Hasle i 35 år. Hold op. Og
ja, som nabo til Grønbæks gård, men det kunne jeg jo ikke vide, at den kom senere. Men nu er det Rønne, og det er Galløkkekysten og Nordskoven, at jeg elsker at gå i. Ja, er det også? Det er fra Galløkken her, ja. Og så har du en sød lille pige heroppe. Ja, som er en af mine børnebørn, der har været model der. Ja. Er du glad for at lave portrætter også? Nej, jeg synes ikke, jeg er god nok til at lave portrætter. Så det er ikke det, jeg giver mig mest af med, nej. Her, der er vi da lidt over i det lidt mere abstrakte. Der har jeg prøvet at være abstrakt, ja. Og jeg har lavet flere. Jeg tror nok, jeg har lavet en 10-15 abstrakte malerier også, sådan mere eller mindre heldige. Men det er jo nok en af de bedre, synes jeg. Altså selvom det er abstrakt, altså hvad er det? Jamen, jeg er inspireret af fyrværkeri, tror jeg, lige på den der. Ja, det er også det, jeg tænker her. Så har du hængt et enkelt af dine sort-hvide tegninger op. Ja. Du må godt komme herhen af. Og det er jo fordi, at så kan folk se, at det er også mig, der laver det. Og det har vi jo udstillet længere nede i butikken. Og det har jeg også lavet postkort af, af flere af motiverne. Ja. Ja, fordi umiddelbart kan man jo ikke lige gætte, at det er den samme. Nej. Den samme Ole, der har lavet den. Og det er jo altså, utroligt. Det er tuschtegninger. Det er tuschtegninger, ja. Og alle sammen lavet i A3, og så har jeg udgivet dem i forskellige størrelser. Ja. Men de fleste kan købes i A3-størrelse. Og så har jeg lavet til både enkelte og dobbelte postkort. Ja. Det er jo noget, jeg har lavet igennem mange år. Vi har postkortene siden her på standeren, og det er jo så også kendte motiver, som turisterne kan genkende. Ja. Der er både fra havnen og fra skoven. Men de tryk, men de her tegninger du har, det er tryk alt sammen. Det er tryk alt sammen. Ja. Og jeg gætter på, at turisterne kommer forbi her, de er glade for dine ting og postkort her. Du har ikke, det er jo ikke kun Bornholmer-motiver, du er også rigtig god til og glad for at lave dyr. Ja. Der er både fasaner og en sød lille æren. Og så er du sammen også en rev. Ja. Er den bornholmsk? Det var den dengang, jeg okay. tegnede den, fordi det er tilbage i 80'erne, jeg har tegnet det her postkort oprindeligt. Ja. Så der var stadig ræve her? Der var ræve stadigvæk, ja. Ja, men du har nogle flotte og genkendelige motiver her. Det er jo nogle af de kendte motiver fra Bornholm. Så er det galt for mig her. Ja. Den søde lille ny kirke. Ja. Og har du så også været op og tage et billede, og så tegner du? Ja. Ja. Jeg kører altid ud og fotograferer mit motiv, og når jeg har fundet et godt motiv, så går jeg hjem og tegner eller maler det. Ja. Ja, der behøver vi jo næsten ikke at sige til vores seere at fortælle, hvad det er, men du har taget et udsnit, hvor man kigger ud igennem en vinduesniche. Det er fra mandeltårnet, man kigger ud og så hen mod blommetårnet. Ja. Det var, hvad vi havde valgt at vise den her gang, som vi siger. Ja. Men tiden den er faktisk også ved at løbe lidt fra os nu. Ja. Og vi skal jo nå at kigge på hvad I ellers har i galleriet, men vi bliver jo nødt til at vende tilbage og simpelthen lave et program mere. Fordi vi skal snakke også med Gert Pode, som er sådan daglig tilstedeværende her, og vi skal snakke med Manuela, som udstiller. Ja. Så det vil vi gøre i næste program. Og jeg vil så sige tak for nu. Tak fordi, at I var med på tur her til det allernyeste skud på stammen her, når det gælder et galleri for bornholmske billedkunstnere og andre kunstnere. Det ligger her midt i Aakirke by og har åbent hver dag her i sommerperioden. Og som sagt, så vender vi tilbage, fordi vi er slet ikke færdige med at kigge på galleriet og dets indhold endnu. Så følg med i næste uge, når vi vender tilbage med mere fra Art Collection Bornholm, som det hedder. Så husk, at I kan finde de gamle og tidligere programmer på YouTube. I kan gå ind på Facebook-siden Kunst på Øen, og selvfølgelig på vores hjemmeside, Øens TV. Tak for nu.